Lad os prøve at se lidt nærmere på, hvordan man kan arbejde med matricer og vektorer i MATLAB og prøve at få MATLAB til at regne nogle ting ud for sig. Nu har jeg startet MATLAB op, og jeg har åbnet en scriptfil, jeg kan lave forskellige ting i. Så det første jeg vil gøre, det er at lave en vektor. Lad os bare kalde den A, som hedder 1, 2 og 3, 4, 5, 6 og 1, 3, 0. Så kan jeg køre den her blok ved at sige Ctrl Shift Enter, og så kan jeg se resultatet hernede. Og den måde jeg tastet ind på det, jeg har den første række, så den anden række og til sidst den tredje række, der er blevet tastet ind, og det er også det man kan se hernede. Og så skal vi se, jamen, hvad kan vi egentlig bruge den her matrice til? Vi kan også lige prøve at taste en vektor ind. Og så vil jeg gerne bagefter gange A med B med et normalt matriceprodukt. Så den taster jeg bare ind her. Så personligt kan jeg godt lide, at der er et mellemrum efter semikolon og det næste tal, der bliver tastet ind, det er ikke strengt nødvendigt, men det kan man godt gøre. Ja, nu prøver jeg også lige at køre den her stumkode. Og så kan jeg se, at nu har jeg til dels matricen tastet ind herop, og jeg har den her vektor. Og så kan jeg begynde at gøre ting og sager med dem. Så her indtaster jeg både matricen og vektoren, og så beregner jeg produktet af dem. Sådan der. Ja, og når man skal gange to ting sammen i MATLAB, så er det to matricer sammen, så bruger man bare ganske almindelige gangetegn. Så lad os prøve at se, hvad der kommer ud af det her. Og så for at holde styr på, hvad der er, jeg egentlig har beregnet, så giver jeg den lige et navn, i det her tilfælde AB Product, som der er her, og så kan jeg se, at resultatet det ender med at blive det her. Og det er ikke fordi, vi skal tjekke alle tingene af undervejs, men vi kan lige prøve at få en idé om, jamen, hvor kommer det her 17-tal for eksempel fra. Og når vi ganger matricer sammen, så er det den første række gange med den første kolonne, det giver den øverste værdi her. Så det er noget med 1 gange 1 plus 2 gange 5 plus 3 gange 2. Så vi har 1 plus 10, det er 11, plus 6, det er 17. Det passer sørme også her. Så man kan også selvfølgelig også lige få MATLAB til at regne det ud for sig. Så det tyder på, at den første del heroppe er rigtig, og tjekker vi de andre dele af, så er jeg helt sikker på, at MATLAB også har regnet den del rigtigt. Så vi har mulighed for at gøre et eller andet med en matrice, i det her tilfælde, eller to matricer og gange dem sammen. Og så i stedet for at beregne produktet af dem, så beregne produktet af A og B. Vi kan også lige prøve at se, hvad sker der, hvis jeg prøver at gange dem sammen den anden vej. Beregner B gange A og se, jamen, hvad det så egentlig giver. Og så brokker MATLAB sig. Og det er faktisk lige præcis det, vi kunne forvente, fordi dimensionerne på de her to matricer passer ikke sammen. Altså det er ikke muligt at gange dem sammen. Og det er også det, MATLAB prøver at fortælle os hernede med at sige error using multiply, eller den her gange. Og den fortæller os, der er incorrect dimensions for matrix multiplication. Og så står der, vi skal tjekke lige præcis det og det. Nej, så det kunne vi ikke. Jeg udkommenterer linjen, fordi så får vi ikke problemer, når vi gør noget efterfølgende.
Ellers så vil MATLAB stoppe på det her tidspunkt og ikke køre resten af scriptet. Hvad kunne vi ellers være interesseret i at gøre? Jo. Hvis vi nu har et ligningssystem, som har den her form, der hedder a gange x skal være lige med b, så vil vi gerne bestemme, hvad x skal være. Det kan vi faktisk gøre ret let ved at sige b delt med a. Mener det er sådan her, vi skal gøre det? Okay, så skal vi lige have vendt den. Sådan der. Og så får vi nogle værdier for, jamen, hvad skal a, eller hvad skal den første ubekendt være, hvad skal den anden ubekendt være, hvad skal den tredje ubekendt være. Så på den her måde kan vi løse ligningssystemet meget hurtigt, hvis vi først har det inde i MATLAB, og vi har det på den her standard matrixform. Jeg kan ikke lige stave her. Ligningssystemet kan også løses ved hjælp af en anden kommando, der hedder RREF, Reduced Raw Echelon Form, eller reduceret række echelon form. Og det kræver, at vi lige har matricen skrevet op på en lidt anden måde. Så jeg laver en matrice, der hedder AB. Og den skal... Vi kommer til at snakke lidt om mere om det her bagefter, hvordan man kan sætte matricer sammen. Men hvis jeg gør sådan her, så skal jeg gerne få lavet en matrice, hvor jeg først har al indholdet af A-matricen på de tre første kolonner. Og så den sidste kolonne kommer til at være indholdet af B-matricen. Og det ser ud til at passe meget godt, hvis vi kan lige prøve at sammenligne med, jamen, hvordan så det her ned ud. Vi har både, hvordan A ser ud her, hvordan B ser ud. Vi kan se, B er den sidste kolonne herover, og A, jamen, det er de tre første kolonner heroppe. Så på den måde, hvis man har to matricer, så kan man i MATLAB sætte dem sammen til en ny og større matrice. Og hvis man så vil prøve at løse det her ligningssystem, så kan man bruge Reduced Raw Echelon Form på den her. Og så får jeg faktisk præcis samme løsning, som vi havde heroppe fra. Den skal bare lige læses på lidt anden vis. Nu har jeg lige kørt de her to blokke, så vi kan sammenligne. Den første måde, hvor vi sagde, at x skal være lige med a, eller ja, a backslash b, det gav værdierne her med 1,4, 0,2 og minus 0,2667. Og når man løser det på den her måde, så får man resultatet ud på en lidt anden måde, nemlig hvor det stadigvæk er på udvidet matrixform, men hvor MATLAB har reduceret den så meget som overhovedet muligt. Det vil sige, at vi har en ligning, der hedder, at den første ubekendte, 1 er den første ubekendte, 0 er den anden ubekendte, 0 gange den tredje ubekendte, det er lige med 1,4. Ud fra den er det nok ret let at regne ud, hvad værdien af den første ubekendte er. Det er lige præcis 1,4. Tilsvarende har vi, at den anden ubekendte er lige med 0,2, og den tredje ubekendte er minus 0,2667. Så det er sådan forskellige måder at løse et lineært ligningssystem på. Jeg kunne godt tænke mig, at vi lige prøvede at løse den her i hånden også, og så fulgt med ved hjælp af REF, for at se, om løsningen er rigtigt. Så i første omgang, så vil jeg lige se, hvordan den her AB-matrice ser ud, og så kopierer jeg den ind hernede, sådan jeg kan sende den ind til REF. Så det er sådan lige lidt jonglerende rundt med tal her. Sådan der. Så nu har jeg egentlig bare tastet ligningssystemet ind direkte, og jeg kan se, jamen, hvad bliver resultatet. Og det bliver præcis det, vi havde før. Forskellen er bare, at jeg havde tastet matricen manuelt ind her, og det havde jeg ikke før. Og så kan jeg så prøve at se, jamen, kan jeg bruge nogle af de her ting til at gøre ligningssystemet simplere.
Og hvis jeg nu prøver her at sige, hvad tager jeg? Jeg tager række 2 minus 4 gange række 1 og gemmer den i række 2. Og jeg tager række 3 minus række 1 og gemmer den i række 3. Så lad os se, hvad der kommer ud af det. Så har jeg på den første plads, det var række 1, det er række 2, jeg skal have fat i her. Der har jeg et 4-tal. Så skal jeg sige minus, og så 4 gange værdien i række 1, altså 1-tallet deroppe. Og jeg har 5, der står her på plads 2, så jeg skal sige minus 4 gange din her, det var 2-tal. Jeg har 6 minus 4 gange 3-tallet herfra. Og jeg har 5 herovre, hvor det hedder minus 4 gange, og så var det et tal, jeg havde her. Så der har jeg kørt den første række operation her, og jeg hopper lige over den anden her i første omgang. Fordi det, jeg vil gøre nu, det er at se, jamen, hvad er resultatet fra den her beregning, og den her beregning, er det præcis det samme. Fordi så har jeg ikke ændret på løsningen af mit lineære ligningssystem, altså jeg har lavet en beregning i, der er korrekt. Så kan vi forsimple de her ting. 4 minus 4 gange 1, det giver 0. Og så har vi 5 minus 4 gange 2, det giver minus 3. Vi har 6 minus 4 gange 3, det er minus 12, så det bliver minus 6. Og 5 gange 4 gange 5 minus 4 gange 1, det giver 1. Sådan der, og når jeg kører det, så får jeg også koden hernede. Så det er, som det skal være. Og så kan jeg lave en ny række operation og se, jamen hvad kommer det ud af det. Så det var her, jeg ville sige række 3 minus række 1. Og gemme den i række 3. Så der har vi 1 minus, og så havde vi et tal her. Vi har 3, som vi trækker 2 fra. Vi har 0, vi trækker 3 fra. Og vi har 2, vi trækker 1 fra. Så kører det igen. Og vi har stadigvæk præcis det samme resultat her. Så det tyder på, at vi har gjort det rigtigt. Og vi kan så forsimple det, vi nu kan. 2 minus 1, det giver 1. 0 minus 3, det er minus 3. Et tal der. Og det ser også rigtigt ud. Så nu kommer vi sådan længere og længere i rigtig retning. Nu kan jeg se, om jeg kan slippe ud af med et total her, fordi jeg har et tal i den anden kolonne i den tredje række, og det kan jeg så bruge til at slippe af med alle de andre ting i den anden kolonne. Og det kunne jeg så fortsætte med. Vi tager lige en række operation mere, så tror jeg, I har set nok af det her. Nå, vi siger række 1 minus 2 gange række 3. Den gemmer vi i række 1. Og så har vi et 1-tal her, minus 2 gange. Det var så 0, der stod her. Så her der har vi 2 minus 2 gange. Det var et 1-tal. Vi har 3, der siger minus 2 gange minus 3. Her er det vigtigt lige at få parentesen med, ellers så tror jeg, at MATLAB brokker sig over, at gange minus ved siden af hinanden. Og så på den sidste plads, der har vi minus 1 minus 2 gange 1. Sådan der. Lad os lige prøve at se på, hvad der sker, hvis jeg nu skriver forkert. Nu skriver jeg et total her, selvom der skulle stå 1. Så kan jeg se, så ændrer matricen her sig. Og det tyder på, at der er et eller andet, der er gået galt i vores beregning. Lad os lige ændre den tilbage, så den giver det rigtige. Sådan. Det ser stadigvæk fint ud, og så kan vi ellers bare rydde op i det her. Det gav et 0 her, 2 minus 2 gange 1. Så havde vi 3 minus 2 gange minus 3, så 2 gange 3, det er 6. De der to minus går ud med hinanden, så det bliver 3 plus 6, altså 9. Og så har vi 1 minus 2, så det må give minus 1. Sådan der. Vi kan igen køre den og se, jamen, hvordan bliver resultatet. Det er det samme. Og nu begynder vi faktisk at have et ligningssystem, der
er til at overskue. Lad os lige prøve at se, hvordan den ser ud, når vi har sat den op her. Vi har nuller under det første et-tal. Vi har en enkelt værdi her med minus 3, vi gerne vil af med. Ellers så er der også enten et et-tal, eller ellers nuller i den anden kolonne. Så den tredje kolonne, der mangler vi stadigvæk lidt oprydning, men det skulle være til at komme igennem. Så igen, det er et eksempel på, hvordan man kører Gauss-elimination, og her har vi mulighed for at få Reduced Row Echelon Form til at tjekke vores beregning undervejs og se, jamen, har vi rent faktisk gjort noget fornuftigt. Og ved at lave de her små kommentarer undervejs, så kan man faktisk også se, jamen, hvad er det, man har gjort fra beregning til beregning, så det er lettere at følge med. Når vi har adgang til Reduced Raw Echelon Form, så er der selvfølgelig ikke nogen grund til at gøre det her i hånden, men rent matematisk set, så er det rigtig godt, hvis I kender teknikken med Gauss elimination. Så I skal ikke bare lade være med at træne det. Man løber ind i større ligningssystemer i andre fag af linjer, men så er det oplagt at bruge den her til at løse det med. Godt. Jeg håber, det her giver sådan lidt et overblik over, hvad man kan med matricer inde i MATLAB. Der er meget mere, man kan end det her, men det er sådan lige en god start. Så kommer jeg i tanke om en ting, jeg tror, jeg har glemt at vise jer, eller jeg har glemt at vise jer. Hvis vi lige tager den her A-matrice og ser, hvordan den ser ud, så kan vi også transponere den med at sige A opløftet i T. Nej, det var det ikke. Der er bare et andet programmeringsprog, der kan. Vi kan skrive transpose A, og så får vi den transponerede matrice A ud, altså der, hvor vi har byttet om på rækker og søjler. Så det, der står i den første række her i A, i A transponeret, det står nu i den første kolonne. Tilsvarende hvad der står i den anden række, står i den anden kolonne, og tredje række bliver til tredje kolonne. Og så videre. Vi kan også teste en af de ting, som jeg påstod i forelæsningen omkring linære ligningssystemer. Det var, at hvis man nu tog en matrice og transponerede den to gange, sendte vi ud med det, vi startede med. Og det kan vi prøve at teste efter, om det er tilfældet her. Vi har vores inputmatrice A, så har vi A transponeret en gang, og vi har A transponeret to gange. Hvis vi sammenligner den her ned med A oprindeligt, så er de præcis de samme. Godt. Så vil jeg slutte videoen. Nu fik jeg vist de ting, jeg gerne lige vil omkring her. Jeg håber, det gav et fornuftigt overblik.